Andagter. Charles Haddon Spurgeon. Solstråle på vejen. 18. januar. Når hans sjæl bragte skyldofferet, skulle han se sæde. Esajas 53:10. Den Herre Jesu død var ikke forgæves. Hans død var et offer for synden. Han døde som en stedfortræder. Døden var syndens straf, men den Herre Jesus led døden i vort sted. Og da dette offer blev annammet af hans fader, frelste han dem, for hvem hans sjæl bragte skyldofferet. Ved sin død blev han lige det vedkorn, der bærer meget frugt. Han er faderen fra evighed, og han kan sige, se, her er jeg og de børn, som Gud har givet mig. Hebræerne 2:13. En mand æres i sine synder, og den Herre Jesus, Herre Kristus, har sit kogger fuld af disse, den almægtige pile. En mand er repræsenteret i sine børn. Således er også Kristus repræsenteret i de kristne. Et menneskes liv bliver på en måde forlænget og fortsat i hans efterkommere. Således også her. Kristi liv bliver fortsat i de troende. Jesus lever, til han ser sæde. Han ser på os. Han fryder sig over os. Han anerkender os som frugt af sin sjæls smerte. Lad os glæde os over, at vores dyrbare frelser fryder sig over resultaterne på sit så dyrt købte offer. Han vil aldrig ophøre at feste sine øjne på frugten af sin død. De øjne, som engang græd over os, betragter os nu med glæde. Ja, han skuer ned på dem, ned til dem, som skuer op til ham, hvor øjnene mødes, og hvilken fryd. Jesu kors og død og blod gør min sag fuldkommen god.